Det hvis han sidder i den klasse, der det ja, ja. Jeg er så åben for det, hvis man har lyst, men det er jo bare fedt, at støtte for de andre, så får jeg det. Hold af, Frederik! Godt, Frederik, Rosenberg. For mig? Jeg vil tage hans flag. Det var... Nej! Den kan jeg godt se på min cykelklasse. Det var ærgerligt, hva'? Ja, det Så 2-0. Det er den med de store ører. Hvis vi fejrer, så har vi selvfølgelig også kampens bedste spiller. Finalen, og det bliver jo SGF nummer 10. 5 i går kl. 10 i dag. Hvor er det henne? I går var de Randers, så Ja, er det det ikke er Vejle. Hvor henne? Vejle. Kommer godt igennem i dag. Stort tillykke til Klassen Grønhåb. Det var helt umærket, da han kom med. Ja, det er fint vejr at løbe i i dag. Men to efter hinanden, det er altså... Hvis vi venter på nogle flere resultater, så kan vi høre om Thomas Rue for Ollerup er et sted. Langt med... Ja. Det er klokken 17, var det ikke? Jo, så da det blev sådan en aften, der var det altså lidt godt. Lav bølger. Der tabte sejs nummer 2. Må vi se sejs 2 heroppe i uge 11, drenge B. uge 11. Det var godt, at jeg går ind og
Giv med hånd. Finalen i U11 B. Det var en ren Horsens. Og finalen blev så vundet af første hold fra Horsens. Se jer heroppe. Og mens de får præmier, så vil jeg gerne bede Thomas Rue om at gå ind i ringen også. Thomas Rue, træk ind for. Her har vi også en bedste spiller i den overgang. Og har vi en Victor fra FC Horsens 1. Ja, den der. Så tror jeg, at Horsens vil gerne have nogle fælles spiller både på første og anden hold. De vil gerne træde ind foran Horsens 2, så I får de fotos, I gerne vil have. Imens så vil jeg... Og så vil jeg sige tusind tak for den store støtte over, du giver os og fra år til år. Du har været med i mange år. Du er hermed blevet udvalgt til årets leder. Slejstævnen 2013. Jeg går i vejen, undskyld. Mens Horsens trækker nederst podiet, så går vi i gang med uge 12 ringe af. Og pokal skal de også have. I den hånd. Tak til Skønnestrup. Tillykke til Rønde. Vinderen 2013. U12 drenge af. Pokal skal der til. Og den bedste spiller har vi også her. Det er nummer 3. Hvem var nummer 3? Og vi stopper ikke engang her.
Fairplay-prisen går til NBSIF, deres træner, Peter Sand. Det er flot, at du tager spillere ud af banen, når I får en eventuelt med 4-0. Det er flot gestus. Tillykke med det. Giv dem en hånd. Tak til Sejls. Vinder af 60-finalen. Blev Thor Sager Rønde. Kom det der hen, Pia. Tak for en god turnering. Tak for en rigtig god turnering. God ferie. Husk at løbe. Prøv lige høre, vi kommer til at starte med en træningskamp den 12. Når I skal i gang. Det skriver jeg ud om med. Det holder ikke meget for det. Jeg synes, du godt, at holder det. Så får vi af dem der, så får vi til de andre. Det blev 16 målmanden. Du står her foran. 16 målmanden. Du står lige her. Tillykke med det. Og tillykke til BTSIF. Lad os komme videre. 10 drenge af.